Viden for mig er noget af det vigtigste, som jeg mener, vi har. En ting er at vide, men det at arbejde med sin viden er utrolig vigtigt for mig. Mit navn det er Mathias. Jeg sidder som teknisk leder på vores AI-platform, hvor vi integrerer AI med virksomheder. Hvad er viden er et af mine helt store interesseområder, og noget af det, jeg også gerne har skrevet Ph.D. i, det var overensstemmelsen mellem vidensstrategi og IT-strategi. Men noget af det, der var skelsættende for mig i forhold til ikke at komme ind og gøre det, det var da jeg startede i Netcompany, hvor jeg ligesom direkte valgte, jeg skal ikke skrive Ph.D., jeg skal være IT-konsulent. Jeg kom på et projekt, hvor jeg fik meget hurtigt ansvar, hvilket motiverede mig, og da jeg havde været på det projekt i et par år, der var jeg blevet teamlead, og jeg blev inviteret over på et nyt projekt, hvor jeg kunne få lov til at rigtigt arbejde med noget, som i sidste ende ville have indflydelse på virkelige borgere. For den almindelige borger, så kommer AI i hverdagen til at være noget, man interagerer med. Man kommer til at se det i selvbetjeningsportaler, så i stedet for at du skal ind på en hjemmeside og selv finde information, så har du bare en talebot, du kan snakke med, og derigennem få svar. Når man er med til at lave nogle samfundskritiske systemer, så er du ligesom med til at definere det samfund, vi lever i, og du er med til at sikre, at de mennesker, der er en del af det samfund, også har et godt samfund at være i. Når vores systemer virker, og når vores systemer kører stabilt, så kører samfundet stabilt. Men med til den del er